Jeg vil nu gennemgå løsningen på Hello World eksemplet her, hvor vi har nogle personobjekter, og vi skal lege med remote og serializable. Og lad os prøve at kigge på det her. Jeg har programmet liggende herinde. Og vi kan starte med at køre serveren. Og så kan vi køre klienten. Og den kører på localhost, og vi kan se, at den skriver ud, det fejler. Lad os prøve at kigge på, hvad det er, den synes, der fejler. Lige umiddelbart, så kan du selv se, hvad det er præcis, der fejler, fordi vi har ikke nogen exception, vi kan se noget på. Så lad os starte med at få den skrevet ud, og det gør vi begge steder her. Vi er lidt forudseende her. Så printer vi exceptions både for remote object testen og local object testen. Og så behøver vi ikke genstarte serveren, for det er kun klienten, vi har lavet om i. Starter vi her, og sådan. Så kan vi se, vi får en exception. Remote object har et ulovligt remote interface, og det er i iPerson get first name. Det er jo rimelig præcist. iPerson get first name mangler throws remote exception. Og hvis vi så er en lille smule forudseende her, så kan vi også putte throws remote exception her. Godt. Nu for en god ordens skyld, så stopper vi lige serveren. Sådan. Og så starter vi det hele igen. Localhost. Godt. Nu vil vi ikke den remote object testen. Og lad os lige teste, hvad Søren faktisk gjorde. Den skrev hello, John og Peter. En del af opgaverne, så skal man lige kigge på, hvorfor den skriver også hello, John 2 gange og hello, Peter 2 gange. Og hvis vi kigger i klientprogrammet her, så kan vi se, at der er 1, 2, 3, 4, 5 objekter, der bliver sendt over. Men den printer altså kun 4 gange. Et af objekterne i listen her er jo dog det samme 2 gange, og det er så fordi, at equals-metoden på remote object altid tester, om det er præcis det samme objekt, der ligger over på serveren. Og det er faktisk lige meget, om man implementerer en equals-metode eller ej. Og derfor skriver vi kun hello 4 gange, selvom den egentlig får 5 objekter. Og grunden til, at det kun er så mange gange, det er så selvfølgelig, fordi herinde i hello, der ser vi, der er jo et sæt ud af personobjekterne, og det eliminerer så de 2 kopier på det her tidspunkt. Og så skriver vi så kun ud 4 gange. Godt. Næste opgave, det er så at få det her med lokalpersoner til at virke. Og lad os lige skifte tilbage. Der skriver vi næste exception. Ikke serialiserbar på local person. Godt. Local person. Mangler så det interface, der hedder serializable. Som betyder, at objektet kan blive kopieret. Og det kan det nu. Så her kan man så, hvis man vil gøre det muligt at sende objekter frem og tilbage, uden at den er helt så følsom for ændringer, så kan man give den det her serial version UID, ligesom en versionsnummer på en database eller sådan noget. Det gør vi ikke her. Det betyder, at den med det samme brokker sig, hvis der sker ændringer af objekter. Det kan vi faktisk lige prøve nu her. Nu lader vi lige serveren køre, og så starter vi klienten her. Localhost. Og det er fint nok fra klientens side, den er glad. Og over på, okay, det fik sammen også. Det er lidt overraskende. Jeg havde forventet, at den ville brokke sig, men okay. Måske fordi det var så lige en ændring her. Ændringen, hvis nu jeg laver om i nogle metoder her, så vil det give et problem, eller om i nogle felter, så vil det give et problem med en client og server. Men at implementere det interface, det er åbenbart okay. Lad os så se her. Og et lille øjeblik. Og vi fortsætter her. Her får vi så printet igen navnet på 4 personer ud. Peter bliver printet 2 gange, og John bliver printet 2 gange. Så det er sådan det samme, som vi så herovre. De kommer lidt i en anden rækkefølge, men det er sådan noget med, hvilke hashkode de tilfældigvis får. Og hvordan kan det nu være? Fordi at der er ikke nogen equals og hashcode på, så vi får 4 kopier af nogle objekter over. Det der sker her, det er, at
vi putter 5 objekter ind, hvor en af dem er en kopi af hinanden. Når vi så sender det over, så fordi det foregår i et kald, så kan den godt finde ud af at se, at det er det samme objekt, der findes 2 kopier af. Og derfor kan den og derfor får vi kun 4 objekter over på serversiden, fordi vi har 4 objekter, vi sender over, og det kan den godt finde ud af. Hvis vi nu sender objekterne over flere gange, så vil der blive lavet kopier af dem hver gang. Hvor med remote, hvis vi sender dem over flere gange, så vil det være de samme objekter stadigvæk. Der vil ikke være kopier, fordi de ligger alle sammen på der, hvor de bliver sendt fra. Godt. Så skal vi så prøve at lave equals og hashcode. Så lad os prøve at starte med at lave det i local person her. Equals og hashcode, det er den der equals, den sammenligner med et andet objekt, giver true tilbage, hvis et andet objekt er lige med det her, og ellers giver det false. Og hashcode skal give samme hashcode, hvis 2 objekter er equals, og ellers have en god spredning på hashcode-værdierne. Det kan I læse om, hvis I kan så meget til det. De er faktisk lidt kommet til at skrive helt korrekt. Equals skal jo egentlig bare teste, om hvis det er et andet local person objekt, vi har den så også en first og en last, og har de samme værdier. Men det er faktisk en lille smule tricky at få det korrekt. Nu viser jeg lige, hvad der faktisk skal til. Vi siger, at vi både vil kigge på de 2 felter som first og last. Det her bruger jeg Eclipse's menupunkt generate hashcode and equals til det. Jeg er sikker på, at NetBeans også har noget lignende. Så first og last med last member. Så har vi en hashcode, hvor den lige laver lidt et par ting her. Og så en equals, der faktisk er overraskende kompliceret. Er det noget, som ikke er noget? Er det samme objekt? Har de samme klasse? Og har den en first, og så kan vi sammenligne med den, og har den en last, og så videre. Så er en masse specielle tilfælde, den her håndterer. Den er faktisk lidt svær at skrive korrekt, hvis man selv skal gøre det. Lad os nu prøve at skrive objekt og køre programmet her. Og vi har serveren kørende, så nu prøver vi så at køre vores klient. Sådan. Bam! Så fik vi en fejl. Og her har vi det her med den famøse serial version UID, som jeg ikke havde indsat. Og derfor, lige så snart jeg laver en lille ændring af objektet, så får vi en stor fejl. Men det er sådan set også fint nok i det tilfælde, fordi at vi vil egentlig gerne vi vil gerne have det vide, når der er sket ændringer. Så nu starter vi serveren igen, så den får den nye klassedefinition. Sådan. Og jeg skal lige få stoppet den rigtige server. Sådan. Sådan. Sådan, så kører den, og nu starter vi klienten. Og vi kigger over på serveren. Så nu skriver vi kun 2 locals objekter ud, fordi nu virker vores implementation her, hvor vi laver et hash-sæt ud af personerne. Og equals og hashcode sørger så for, at det kun er Peter og John. Der kun er 2 objekter tilbage deri, selvom de egentlig var kopier af hinanden. Nu kan vi så lige prøve for eksperimentets skyld at gøre det samme i remote person. Så vi laver hashcode equals, det er hurtigt klart. Sådan. Vi stopper lige serveren for at være sikre. Og der kører ikke nogen. Godt. Så siger vi run as Java application. Sådan. Den kører. Så kører vi klienten. Og når vi kigger herom, så har vi stadigvæk, selvom der var equals hashcode, så bliver det altså ikke brugt, når det er remote objekter. Det eneste vi tester, det er objektidentitet. Så det er en begrænsning ved Java ME, at den ikke giver os helt den samme opførsel, som vi vil forvente fra normal Java. Og det er jo så forskellen på serialiserbare og remote objekter på flere forskellige måder.